Du er lige kommet ud af boksen. Var det dejligt varmt derinde? Jeg var glad for at se dig åbent op til. Jeg var faktisk bange for, at du var sådan helt hermetisk lukket. Ja. Så det var en god oplevelse. Det var godt. Ja. Kunne du se ud af vinduet? Jamen, det er sjovt. Altså, jeg gik ind i en boble netop. Ja. Mentalt, hvor jeg stod og kiggede på Iben, som interviewede mig. Ja. Og jeg vidste, at masser af monopolet var ved siden af. Jeg ved ikke, om det er fordi, de stoppede, men da jeg kiggede ud, så var der mange mennesker til min store overraskelse. Ja. Så det var fedt. God ting. Nå, vi vil lige snakke lidt med dig om lydbøger. Ja. Er det noget, du selv gør det i? Ja. Så lytter til? Ja. Jo, men jeg lytter til lydbøger. Ja. Og altså, jeg følger selvfølgelig med i, hvad der sker på krimiscenen. Ja. Også sådan rent arbejdsmæssigt. Ja. Fordi du har skrevet Den Danske Seriemorder. Ja. Om Ammermanden. Ja. Alle seks. Hvor mange er der? Jamen, der er seks afsnit. Ja. Og det er jo rigtigt. Det er jo sådan lidt en hybrid. Altså, jeg ved ikke engang helt selv, hvad det er. Nogle kalder det en lydbog, andre en podcast. Men det er sådan, den er lavet med henblik på lyd, hvor mange andre bøger er lavet med henblik på skrift, eller hvad hedder det. Og så bliver det lavet om til lyd. Men det her, det var henvendt til lyd. Ja. Så ja, det var hele tanken, der startede. Ja. Så vi kalder det en podcast, ikke? Jo, hvad var det i en time? Ja, det er seks afsnit. De var mellem time og halvanden. Ja. Og det er dig, der snakker? Det er mig, der snakker, ja.